det her. Det er den nyeste BMW på modelprogrammet. Den er elektrisk, den er grøn, og den er faktisk ret sjov. Men ja, det er faktisk en BMW. Believe it or not. Det skal ikke handle om den her. Det skal stadigvæk handle om biler. Det skal handle om denne her BMW X3 xDrive 30e og denne her Mercedes GLC 4MATIC 300e. De små E'er i modelbetegnelsen står for elektrificering, dybest set. Det er begge to plug-in hybrider. Begge to har de et batteri. Begge to har de en rækkevidde på, og en relativt stor elmåler. Begge to har de en rimelig elektrisk rækkevidde. Og lad os da lige bare tage tallene, når vi er i gang. Up front. Denne her har 292 hestekræfter. Denne her har 320 hestekræfter, når vi kombinerer benzin og elmotor. Denne her har batteri på 12 kWh. Den har batteri på 13,5 kWh. Denne her har en elektrisk rækkevidde på midten 45-ish. Og den her også en elektrisk rækkevidde på 45-ish. I den virkelige verden er det dog testerfaringen, at den her ikke kører meget over 37 km, hvis du kører virkelig pænt. Og den her kører næsten 50 km på ren el, hvis man kører virkelig pænt. Performance wise, den er som sagt flere hestekræfter. Det betyder, at den rammer 100 km i timen på 5,7 sekunder, og topfarten er 230. Denne her, den rammer 100 km i timen på 6,1 sekunder, og har en topfart på 210 km i timen. Godt fornemt, ikke? De er relativt ens, de to biler her. De har begge to en benzintank på 50 liter. Det betyder, at de kører nogenlunde lige langt mellem optankningerne. De har begge to firehjulstræk. Denne her har en 8-trins automatgearkasse. Denne her har en 9-trins automatgearkasse. Altså, i det hele taget, ikke? Det er nærmest to alen af samme stykke. Der er dog alligevel forskellen. Lad os lige prøve en gang at kigge indenfor. Fordi en ting er, hvordan de er på papiret. Noget andet er, hvordan de rent faktisk er. BMW'en. Bagsædet her. Ja, der er egentlig udmærket plads her. Der er egentlig også udmærket plads i højden. Og kabinen er klassisk BMW. Herinde oplever man egentlig ikke, at vi er i en elektrificeret bil. Se her på displayet. Der er nogle elektriske symboler. Og så er der lidt hernede i forhold til, at den kan lade. Altså selv anderledes ud af digitalt display herinde. Men altså, umiddelbart er det ren BMW X3. Hvis vi går om siden, så er det surprise, surprise, samme historie. Her, egentlig rimelig med plads. Bagsædet føles en smule blødere, også rimelig plads i højden. Og kabinen, klassisk Mercedes GLC, med ja, en lille bit smule elektriske fiflerier her. I kunne se. Og hernede i instrumentbånden er der også et par detaljer, der afslører, at det her er en bil, som også kører på el. Bagagerumswise, der er sådan her en anelse mindre end BMW'en. Men det er marginaler. Begge biler har lidt mindre bagagerum end deres almindelige søskende, fordi det er derom, at batterierne ligger. Ladestikket på Mercedes'en er herinde. Bum, her. Så du bakker op til ladestanderen. Fylder dit ladestik i, der, slask, og så lader du. Det tager et par timer, så er batteriet på 13,5 kWh helt fyldt. Husk BMW, sidder ladestikket her foran. Nogenlunde samme historie her. Plug i. Hvis man gerne vil have trækkrog, så trækker både X3 plug-in hybrid og Mercedes GLC plug-in hybrid 750 kilo uden bremser og 2000 kilo trailervægt på krogen med bremser. Det vil sige, at begge biler er campingvogns og Brænderups trailer egnede. Det forkromede spørgsmål er så, skal jeg købe dem? Er de pengene værd? Og på penge, denne her koster fra 730.000
og den her rører op i 770.000. Det er tæt på uafgjort på alle parametre mellem de her to biler. Man kan sige, der hvor BMW'en har en fordel er, at du kan købe et elhjul løbehjul til, og så når du kører rundt i byen og lader, og skal hen til et møde for din ladestander, så har du elløbehjulet. Nej, det er ikke en rigtig fordel, men man kan sige, at det der er interessant ved GLC'en, det er, at ud over den her benzinudgave, så fås den faktisk også i en diesel plug-in hybrid. Det vil sige, også en udgave med en elmotor og samme batteri, men med en dieselmotor ude foran i stedet for en benzinmotor. Og det gør den super interessant for folk, der har lange motorvejstræk og meget bykørsel. Lad os sige, at du bor i Slagelse, arbejder i København K, så kan du køre på dieselkraft hele vejen nede fra Slagelse, motorvejen ind, til du rammer Toftegårds Plads, og så kan du køre de sidste 10 km ind til dit kontor på ren el. Fordi de to biler ser helt store handicap. Det er deres forbrug, når batteriet er brugt. Denne her, når ikke der er mere strøm på, og den bare skal slås med en almindelig 2 liters benzinmotor og køre som hybridbil, så ligger den altså ruder omkring 10 km literen. Man kan sige, for en 320 hestekræfters SUV, der er det ikke så dumt. Nej, men det er heller ikke særlig grønt, for det. Den her over, den gør lidt bedre. Den ligger omkring 12 km literen, når batteriet er patteflad, og den bare kører som hybrid. Men igen, det er altså ikke overvældende grønt, hvis vi skal være helt ærlige. Men tilbage til spørgsmålet. Skal jeg købe dem? Ja, du kan da overveje det. 730, 770. Det er i forhold til deres dieselmotoriserede og benzinmotoriserede søskende, så er det sådan set slet ikke dumme priser. Faktisk koster den her det samme som en almindelig BMW xDrive 30i. Og så vil jeg da til hver en tid tage den her, både fordi den er lidt grønnere, og fordi den har mere pondus. Men vi skal være helt ærlige, ikke? Står mig, der stod i markedet for en elektrisk plug-in hybrid med en elektrisk rækkevidde på omkring 50 km. Og i den her størrelse, med et bagagerum på lidt over 400 liter, så vil jeg købe en Ford. Jeg ved godt, det lyder helt latterligt, fordi, come on, vi snakker Mercedes og BMW. Hvad snakker du om? En Ford? Jo, men du kan få en Ford Kuga plug-in hybrid, som har præcis samme størrelse som de to her. Som godt har lidt mindre power. Kun 245 hestekræfter i stedet for 320 og 292. Men den koster i Vignale-udstyrsudgaven, hvor der er head-up display, BO-anlæg, der er læderkabine, den har hele balladet til 364.000. Gentager lige 364.000. Det er altså halv pris af den billigste af de to biler, vi er med her. Det vil sige, at du kan købe en Ford Kuga plug-in hybrid, og så har du stadigvæk 360.000 til overs, og så kan du dække dit andet behov. Hvis det er miljøet, du kæmper for, jamen så køb en ny Honda e, køb en ny Volkswagen ID.3, køb en elbil, bliv helt grøn på bil nummer 2. Hvis det er power performance, du gerne vil have, jamen du kan få en fantastisk brugt performancebil for 350.000 kroner. Hvis det er plads og praktisk anvendelighed, du har brug for, så køb en pickup truck. Du kan få en rigtig fint udstyret Toyota Hilux til de penge. Altså, bottom line er, det er fine biler, de kan alt muligt, men helt grundlæggende set, så er Ford Kuga plug-in hybrid electric vehicle bare så meget billigere, at selvom det ikke er en premiumbil, så kan du købe den. Den kan præcis det samme som den her, og så har du 360.000, du kan bruge på hvad end du måtte have af særbehov, som ikke din Kuga dækker. Det er helt klart den bedste deal. Og hvis du bare gerne vil have en premium plug-in hybrid SUV, der er grøn, så er det lige før, jeg vil anbefale dig at vælge denne her over mini dieseludgaven, fordi når batteriet er kørt tomt, så kører du så meget længere på literen, fordi at dieselmotorer bare er bedre til store, tunge SUV'er end benzinmotorer. Der var jeg måske lige hurtig nok til bare at affeje de to biler her og sige, køb en Ford Kuga plug-in hybrid i stedet. Det mener jeg nu sådan set stadigvæk, men de er mere forskellige end som så.
Og det synes jeg måske fortjener et ord med på vejen, for det er jo ikke alle, der ender med at købe en Ford Kuga. Denne her, den er mere fremme i skoen. Den er mere, når du, den er hurtigere på gassen, den er hurtigere på performance, og når man kører den, så er den bare mere in your face. Du snitter gassen lidt, så accelererer den. Den er lidt mere friskfyragtig, ikke? Den er sådan lidt mere ejendomsmæler. Kom så, skal det gå hurtigt. Samtidig med, at den på den elektriske del lige præsterer lidt længere rækkevidde og har lidt større batteri end den anden. Denne her derimod, den er lidt mere afslappet. Det kan godt være, at du skal ikke lade dig snyde af M-logoerne og de store fælge. Den er sådan lidt mere smooth. Den er lidt mere tilbagelænet. Den er lidt mere, det kan også godt være lidt ejendomsmæleragtigt, men så er den mere ham, der har butikken, og ikke ham, den unge løve, der skal ud og lave en masse salg, for at vise, hvor sej han er, og lave en hel masse provision. Når du går på gassen, så går den smooth på gassen. Det er som om, at hybridsystemet er en anelse mere, hvordan skal jeg sige det? Ja, smooth. Mere gelinde. Den kører så ikke helt lige så langt på strømmen. Men jeg vil sige, hvis du er i markedet for en SUV, kører den, skal bruge den til familiekørsel osv., så har den her lidt større bagagerum. Den kører lidt mere smooth og afslappet. Den er en anelse billigere end Mercedesen. Så jeg er måske derhen, hvor at jeg i forhold til, hvad en SUV skal og bør, så er BMW måske det bedste køb af de to her. Mens at hvis du gerne vil have lidt mere power og pondus og frisk vejr til tid, så skal du over den her GLC. Så jeg mener dybest set stadigvæk, at du skal købe en Ford Kuga plug-in hybrid, og så bruge resten af pengene på noget mere sådan dig, rent bilmæssigt. Men de her to biler, selvom de lyder som om de er tæt på ens, så er de ret væsensforskellige alligevel.